Jeg tror, vi får det til en gang. Jeg tror, det er sgu nødt til, hvis du sidder sådan. Hvor kom det? Mig og Olivia skører begge to med hinanden. Jeg er besat af hende, og hun siger, hun elsker mig så meget fan. Rent økonomisk går og båndet, men tro og håb og din kærlighed. Raffa går under værker i en tid som den. Men tro nu ikke, at jeg hører til dem, der går og kuller. Af og til går jeg rent faktisk ud og graver huller. Så ringer jeg til Molita, hvem var til. Hun går derhjemme med de små, der bliver flere og flere. Så vi kysser, så krakkes i en endelighed. Sikkert hun kan. Sikkert hun kan. Hvad så? Det er vand på tysk. Ej, jeg kan være med mig, Svend. Ja. Hvis du ser et par musik, der falder til det, så er det mig. Vi bliver rullet af systemet, men vi ruller så det, og vi holder sammen. Du kan være på, du giver bare. Hila med drøs på kuglerne til skattefar. Så er det mig og mig, stykkerne. Ligegyldigt hvad. Ny slutning. Ligegyldigt hvad. Ligegyldigt hvad. Ligegyldigt hvad. Ligegyldigt hvad. Ligegyldigt hvad. Ligegyldigt hvad. Kommer den. Yeah. Sådan. Ja. Jeg synes stadigvæk ikke så